Jeg hedder Malene Søby Vestergaard, og jeg er fysioterapeut i Team Danmark. Jeg hedder Mads Brink Hansen. Jeg er fysisk træner i Team Danmark, og her er et forslag til strækøvelser og styrkeøvelser, som man kan lave derhjemme. Den her øvelse arbejder med at få strukket nogle af vores halsmuskler, som kan blive ret ømme, eller vores nakkemuskler, som kan blive ømme, når vi sidder derhjemme og arbejder. Starter med at lægge hånden herover på modsatte øre, flexer modsatte hånd, og så ligesom presser den lidt ned her. Holder strækket. Og mærker, at der er sådan et dejligt stræk helt op fra nakken, måske helt ned i fingrene. Så drejer I hovedet en lille smule skråt ned af, tager fat i baghovedet og trækker den ned. Nu skulle I gerne mærke strækket lidt længere om mod skulderen. Og vi skal selvfølgelig gentage til modsatte side. Så hånden op på modsatte øre. Hæld vand ud af øret og flex modsatte hånd. Prøv endda at presse en lille smule ekstra ned for at få et ekstra stræk her. Drejer hovedet, tager fat i baghovedet og trækker ned. Den næste øvelse her er lidt en kombination af lidt stræk og lidt mobilitet og rygsøjlen. Men du bliver siddende på stolen, lægger benet indover, og så griber du fat med modsatte hånd her på knæet. Og så griber du fat i ryglænet, og så drejer du dig ellers rundt her, twister i rygsøjlen, så du mærker sådan en dejlig stræk her. Og du prøver bare at arbejde dig længere og længere ud. Vender stille og roligt tilbage til midten, og vi skifter siden, så lægger knæet over, tager fat med underarmen, tager fat på ryglænet og twister dig væk igen. Holder strækket og prøv at se, om du kan komme lidt længere rundt. Og vi er tilbage til midten igen. Den her øvelse er til bevægelse af brystryggen, hvor vi jo bliver lidt stivere at sidde foran skærmen. Så de starter med at tage hænderne bag nakken, finder et godt fodfæste her i gulvet, og så laver en sidebøjning her. Og kommer tilbage til midten og modsatte side. Når I kører ned til siden, så undgår at skyde hoften til siden, men prøv at holde jer lige, så I laver en sidebøjning op i rygsøjlen. Ind til midten og modsat. Kør lige en gang mere til hver side her. Og sidste her. Øvelsen her er for mobilitet af lænderyggen, så hvis nu er jeg døjer med lidt lænd er at sidde ned, så er den her øvelse rigtig god. Så I skal finde en væg. I lægger underarmene heroppe af væggen, og så lader I ellers hoften glide frem her. Så man kan starte med en lidt mindre bevægelse, så man glider ind her, holder stillingen og kommer tilbage. Jo mere man giver slip, og jo mere smidig man er, så kan man komme længere og længere ind. Når I er herinde, så kan I også prøve at puste ud. Kommer tilbage. Sidste gang her. Glider frem. Puster ud. Og kommer tilbage. Nu skal vi have gang i at have trukket lidt på forsiden og lidt på bagsiden, når vi har siddet meget ned. Så nu bruger vi en stol, og vi starter med at sætte en ben op på stolen og bare hælen op på her. Og så det første vi gør, det er egentlig at strække benet næsten helt. Det behøver ikke være helt svejlet med ryggen. Så bevæger jeg selv fremover her, og så får et stræk her på bagsiden, omkring hasen. Når man har holdt den en lille smule, så bevæger man sig stille og roligt op. Sætter flad fod ind på stolen, og så bevæger man sig ligesom fremover her. Og det vi gerne vil ramme nu, det er, at vi gerne vil strække forsiden her af den anden hofte. Så ind, man kan eventuelt presse sin overkrop en lille smule bagud, så får man lidt mere intens stræk. Stille og roligt tilbage igen her, og så gentager vi sammen med det andet ben. Hælen på. Næsten noget stræk benet, svejer en lille smule her, bevæger sig fremad og får det her stræk på bagsiden. Og når man har holdt strækket en lille smule her, bevæger sig stille roligt op, foden ind på stolen, støtter på forreste knæ, vender sig frem og får det her stræk på hoften. Lidt længere frem, stille roligt tilbage. Til den her øvelse kan det være en fordel at have noget under hælen. Det kan være et par bøger eller et sammenrullet håndklæde, som jeg har her. Som
Jeg lægger ned, stiller mig op med halen på, har forfoden i jorden, og mine fødder de peger en lille smule til siden her begge to, så sørger jeg for, at mine knæ lige også lidt bevæger sig ud over mine fødder. Så starter jeg med her at rulle ned og få sådan lidt bevægelse i hele ryggen. Og så tager man fat her i noget sit tær og trækker sig stille og roligt ned her. Prøv at se, om man kan holde sig ret hernede. Så slipper man med den ene arm, så kører man op. Og prøv at se, om man kan lave et stræk herinde. Man kan ligesom presse imod med den modsatte hånd. Stille og roligt ned her. Og med den anden hånd. Og igen pres imod her. Og så stille og roligt ned. Armene kører sig over hovedet, så tæt som muligt, og rejser sig hænderne. Nu skal vi i gang med nogle lunges. Så vi starter med at finde et sted, hvor man står godt, sikrer sig, at man har god plads bag ved sig her. Så kigger man lige frem, måske på et fast punkt, fordi her fornemmer man, at man har en god balance. Så træder man bagud, armene over hovedet, knæet næsten ned og rører hernede, og rejser sig op igen. Samme gør man her med andet ben. Træder bagud, streger en lille smule op. Så kører vi lige et par stykker mere af her. Så bagud med det ene ben, streg igennem, op og stå. Bagud med det andet ben, streg der igennem, op og stå. Og så lige to mere. Bagud her, og op. Bagud her, og op. Næste øvelse her er en squat øvelse. Vi skal ned og sidde på hook, men det bliver ikke helt dybt. Vi bruger en stol her som, som sikkerhed, så vi ikke falder bagover. Så man stiller sig her med sin stol lidt afstand for, så man ikke står helt op ad den. Og så kan ens fødder lige pege lidt smule af, de må også gerne pege lige frem, men sådan cirka hoftebredde med fødderne. Så placerer man sine hænder over skuldrene her. Og så prøver man ellers bare at sætte sig langsomt, stille og roligt ned, så man bare lige rører stolen og op igen. Så kontrol nedad her, til man rører, og man behøver ikke komme ned og sidde på stolen. Kør lige et par stykker mere her. Stille og roligt ned, og ryggen ret, og stå. Stille og roligt ned, og op igen. Og hvis det er for nemt, man skal køre bevægelsen, så kan man jo sagtens tage en rygsæk over, altså, eller bagpå, eller holde nogle tunge bøger, eller sit barn, eller hvad du har. Nu går vi til dagens udfordring, den udfordrende øvelse her, som kræver lidt af det hele, lidt styrke, lidt koordination og balance. Så man starter med at lægge sig ned i en planke. Det kan være på hænderne, man kan også ligge ned på albuerne. Nu starter vi her, så er der flere, der har fået de håndledende. Hernede fra, så prøver man at finde god balance, her fornemmelse af, at man er godt centreret, og at man selvfølgelig ikke hænger for meget i ryggen, så man krummer lige ind her. Og så prøver man at løfte det ene ben fri, og stille og roligt den anden arm fri. Jorden med den igen. Benet fri, armen fri, og tilbage. Og så kører vi lige to mere her. Der. Der. Og sidste gang. Tilbage med igen, og så kan man jo holde den her lidt længere, hvis man har lyst. Nu skal vi lige have gang i noget hjernehalvdel, der skal spille sammen med noget hele krop. Så nu hedder det koordination, en form for udfordring. Så første øvelse her, der handler det om, at den ene arm skal køre op og ned. Op og ned. Og der vil de fleste kunne være med sådan relativt godt her. Del 2 hedder, den anden arm kører op, ud, ned. Op, ud, ned. Og så sætter vi sådan set bare det sammen, så nu hedder det her. Der, der, der. Og så kører I selvfølgelig bare med derhjemme i stuerne her. Og så når man synes, det kører der meget godt, så sætter man selvfølgelig bare noget tempo på, så kører de egentlig bare sammen. Her. Godt kæmpet bag skærmen derhjemme. Vi håber, at I har fået løsnet lidt op i jeres kroppe og er klar til at vende tilbage til arbejdet. Håber, det gav måske lidt sved på panden, og at I har fået lidt fornyet energi til at sætte jer bag skærmene og arbejde benhårdt der.